så skal vi til intet mindre end en verdenspremiere. Han er frisk ude af fængslet med en ny single, der hedder Gangsters. Velkommen til dig, Safran. Tak skal du have, tak skal du have. Det er dejligt at være en fri mand igen. Safran, din første plade var jo hardcore gangster rap. Kan vi forvente det samme med den nye plade? Det er klart, det er stadig gangster. Men jeg har også udviklet mig. Du ved, jeg har været spjældet. Jeg har haft tid til at tænke. Nu, mine tekster, den er mere følsom. Og jeg er også blevet mere voksen, faktisk. Men stadig 100% gangster. Okay. Vi skal høre din nye single, som er featuring Fist Machine, og du er med i dag. Ja, det er klart. Når Safran ringer, det er, bliver nødt til at ligesom stikke op for ham. Gamle homie, bare represent. Jamen lad os høre den. Her der er det Safran featuring Fist Machine og sangen Gangsters. Yo. What up? Safran B.R. Ulius i huset igen. Yeah. Har været inde og sidde jo, i spjældet. Hvad har du lavet? Har lavet ballade. Oh. Morbrand, men det skal vi ikke snakke om. Sygt. Det er mit nye nummer. Gangsters, er I klar? Morbrand. Jeg vil slå ihjel med gangsters, spjæld med gangsters. Rønstad og tank eller sjæl med gangsters. Ja, sådan der, Safran. Fistmaskine ned. Bare flæk dem fake niggas. Jeg vil være i slæng med gangsters, tjene penge med gangsters. Hvis det er det, det kræver, dele seng med gangsters. Sygt gangster, det der, Safran. Jeg ved ikke lige med det sidste der, men bare kør videre. Jeg vil ud og shop med gangsters, giv min krop til gangsters. Hvis de ikke respekterer mig, så slå op med gangsters. Man skal lige huske på, at Safran har været i spjældet, så han er meget traumatiseret lige nu. Jeg vil kysse med gangsters, være bøs med gangsters. Hold mit drømmebryllup ud til søs med gangsters. Okay, prøv lige at stoppe en gang. Hvad sker altså, der, Fistmaskine? Jeg går nu, fordi jeg kan ikke stå inden for det her. Nej. Mit navn skal ikke på den plade der. Nej. Kom tilbage, jeg er jo stadig gangster. Nej, du er ikke. Du er bøs. Nej, jeg er bare blevet mere følsom. Slip mig. Fistmaskine, vent. Jeg behøver dig. Du er min sommerfugl. Det sorte ord.